Er du til Yahya Hassan-humor? Selvfølgelig. Jamen lad os se, om du er. Men jeg vil gerne lige spørge dig til sidst her, fordi du holdt nemlig også en ene tale i dag på et pressemøde, der var 56 minutter. Hvis man skal bygge bro, så skal man jo faktisk også kunne lytte. Er du i stand til det? Var behar? Jamen, jeg får at vide nu, at vi desværre ikke når mere svim, eller det står som svar, men du skal i hvert fald have tusind tak, fordi du vil være med her. Det er godt repliceret, ikke? Ja, det synes jeg. Det skal han da have. Han er ikke udnævner. Nej, det er han ikke. Så du er til Yahya Hassan-humor? Yes. Man kan også se, hvis vi ser det, han er selv også rimelig tilfreds med hans præstation. Altså også kunne lytte. Er du i stand til det? Var behar? Det er en mand, der er selv tilfreds med sin egen jo. Ja, må vi sige. Jeg har hørt, at der er kvindelig studieværter, han kan ikke sidde overfor dem, uden at der bliver... Er det rigtigt? Han har flyttefyr? Han har max gang i den, og det er, hvad er han, 21, og ja. Det er, om de så er 45 eller 55, det er komplet ligegyldigt. Han gør, hvad han kan for at kyle dem ud igennem lokalet. Og det virker? Jeg tror, det virker. Ja, han er, hvad er, men ja, jeg ved sgu ikke, du... Kan lære noget der. Ja, det kan godt være.